Okay, i dag der skal vi lave en video, hvor vi spørger, hvad for nogle servere vi skal spille på Minecraft. De må ikke være whitelisted. Ja, det er sådan, de sagde. De må ikke være whitelisted. Altså, at man skal lave en anmodning, og så skal den blive godkendt og alt muligt. Ja. Vi skal ikke have noget lort i det. Vi skal bare kunne join dem med det samme. Ja, altså... Og I må også sige, hvilken ting vi skal spille på serveren. Det må I også sige med. Nej, det finder vi bare selv på. Ja, men vi kan... Men hvis de har noget helt specielt, som helt særligt, som de kun har eller sådan noget, så må de gerne sige, så vi lige prøver det. Som Dragon One eller et eller andet fra... Ja, Uber. Nej, ikke Uber. Nej, det er Mineplex. Ja, Mineplex. Hvorfor blander altid de to sammen? Det ved jeg ikke. Okay, vi filmer stadig, ikke? Jo, vi filmer stadig. Nå, men... Så I skriver bare i kommentarerne, hvilke nogle server vi skal spille! Farvel! Nej!